Er du tørstig? Tag et glas med vand. Kan du ikke pleasure din kone i sengen? Brug vand. Tror din kone med at gå til politiet? Waterboard hende med vand. Bliver hun ved? Drukken hende med vand. Bliv ved. Brug vand. Tag hendes lig og tag det ud og smid hende i vand. Gør det. Ingen fortrydelser. Efter en lang dag med hårdt arbejde, tag et dejligt bad med vand og en toaster. Vand, når alt andet fejler.